Det er torsdag den 19. juni 2008. Klokken er lige passeret 12, og jeg er på vej ud af Viborg på dette års Caminovandring. Det regner lige nu, men det er helt i orden. Jeg har det rigtige udstyr med. Og hvordan finder jeg så vej? Jo, inde på hervejen.dk, der er der nogle kort, som jeg har printet ud. Og et af dem har jeg her, hvor at det er formindsket kortet her. Og jeg har foldet det og lamineret det. Og der er 15 kort i alt, jeg har nummereret den fra 1 til 15. Og her kan man se, at jeg startede Viborg i dag, og så følger jeg den røde rute her, og jeg er nået herned til nu. Og i aften så kommer jeg ned til det første herberg her. Og så i morgen, der følger jeg ruten videre frem her. Og det er så lille, så jeg kan folde det og putte det i lommen. Og så er der selvfølgelig også skiltene undervejs, jeg kan følge. Så det er nemt at finde vej. Jeg får tænkt nogle dybe tanker, mens jeg går her. Sådan på livet og hvad egentlig er, der sker. Og det, jeg kan mærke, jeg er meget bevidst om, det er, at jeg planlægger mit liv i forventning til, at jeg bliver 112 år gammel. Jeg lever godt og sundt indtil det sidste. Men jeg lever mit liv, som jeg skal fra i nat. Hvad betyder det så? Jo, det betyder, at jeg træffer nogle valg i mit liv med hensyn til min krop. Jeg dyrker motion. Jeg spiser sundt. Jeg tager kosttilskud. Jeg er sammen med nogle mennesker, jeg kan lige være sammen med. Nogen, der bidrager til mit liv. Og det er planlægningen af mit liv. Men at leve det her nu, det betyder, at når jeg går i seng om aftenen, så tænker jeg, wow, sikke en dag. Helt fantastisk. Og når jeg så vågner næste morgen, så er jeg så taknemmelig over, at der er en ny dag på vej. En spændende dag, som er blevet foræret til mig. Og det skal udnyttes. Det er sådan, jeg lever mit liv. Og det har jeg det fint med. Der er en del fluer her. Så er det godt, jeg har mit myggenet. Så signerer det ikke mig. Det er bare skønt at have så meget overskud og være så fyldt med energi, som jeg er lige nu. Jeg har gået min distance på 28 km i dag, og er kommet frem til herberget. Og nu går jeg så ind til Kliplev for at købe aftensmad. Der er 3 km hver vej. Og det betyder intet for mig. Jeg har det fint. Mine fødder har det godt. Jeg er i højt humør. Det er vidunderligt at have det sådan her. Alle mennesker kunne have det sådan her. Hvis de lige justerer lidt i deres liv, det er ikke meget, der skal til, før at tingene kan være helt anderledes. Og det er det, jeg underviser i, og det er det, jeg meget gerne vil fortælle om. Alle burde have et godt liv. Det er min holdning. Det handler alle sammen om valg. Alt, hvad du har lige nu, der har du på grundlag af de valg, du har truffet indtil nu. Og alt, hvad du får i fremtiden, det får du på grundlag af de valg, du træffer lige nu. Så du bestemmer selv, hvad slags liv du vil have. Og du har selv bestemt det liv, du har lige nu. Du har foretaget nogle valg og nogle fravalg, og du har ladet være med at vælge, det er også et valg. Så den gode nyhed er, at du bestemmer, hvordan dit liv skal være om et år, eller om 5 år, eller 10 år, det er helt op til dig. Det er rigtigt, hvad Einstein han sagde, at tid og afstand, det er relativt størrelser. Jeg har gået cirka 10 km i dag. Og jeg har ikke nogen rigtig idé om, hvad klokken er. Den er sådan formentlig midt på formiddagen, vil jeg tro.
Der er ikke noget ur. Jeg har gået næsten 300 km i løbet af de sidste knap 14 dage. Og det føles ikke som noget videre. Altså, jeg har som sagt gået 10 km i dag, og jeg har stadigvæk 20 km, nej, 15 km nu. Og det, altså, jeg har det fantastisk godt i mine fødder, mine ben og min krop. Jeg føler, jeg ejer hele verden. Jeg føler mig ovenpå, fuld af energi, udhvilet, frisk, glad. Det er en følelse, som jeg rigtig godt kunne tænke mig, at andre også kunne få, andre også kunne opleve det samme her. At være i stand til at gå på den her måde her, eller gøre andet, hvad der nu passer en. Men det her, at have masser af tid, og afstand ikke betyder noget, det er næsten ubeskriveligt. En lykkefølelse, som er helt fantastisk. Du skal prøve det. Vi nærmer mig på grænsen. På en måde så er de sidste 14 dage gået enormt hurtigt. Altså, hvor er det blevet af? Dag efter dag. Jeg er gået 300 km. Fantastisk. Jeg har det rigtig godt. Jeg føler mig frisk. Udhvilet. Med godt mod. Har det godt fysisk, psykisk, følelsesmæssigt. Jeg savner min familie. Jeg glæder mig også til at komme hjem. Jeg håber, du har nyt videoen. Jeg er i hvert fald nyt at lave. Der kommer et par links her bagefter, som du kan tjekke ud. God fornøjelse.